Rosa rød, viola blå. Du er så lækker, at du får mit lem til at stå. du griner en lille smule. Hvad var det? Nej, jeg synes, det er skort, mand. Ligesom de sagde dengang, ned i kælderen, og så ryk bam bam. Vi er gadeplan nu. Hold da kæft, mand. Der mangler ikke noget herinde. Jeg synes, der er for lidt plads til bare mig her. What? For lidt plads. Tænk bare at gå hele vores... Hele Lars bo. Hey, Mads, prøv lige at se. Han har sådan en dejmaskine. For helvede, det er sådan, der er brug for. Men lad os få den, yes. Okay, yeah. Er I rigtig klar? Jo. Yep. Oh. Happy New Year. Wow. Happy yeah, New Year. Mangler bare lige fyrerit. Ja, ja. Varm. Der er glas her. Med rød champagne. Jo, tak. Velbekomme. Check. Lad os skåle en gang. Lad os klinke. Skål. Skål og tillykke. Skål. Ja tak, skål. Skål. Man drikker hunden af. Skål. Fy for satan. Fy. Det er en af dem, man kan mærke dagen efter. Holy. Fy for satan. Det er ligesom at drikke flydende hovedpine. Ja, det var kun en flaske til 3.000, så den er fandme god min smag. Jeg kunne godt lide den. Fy. Ja. Smager som kopis. Hvad når fuck har smagt det? Nu skal du passe på ikke at vælte kiggeren, jo, ikke? Meget, meget dyr. Ja, her står jeg og kigger op på sal 19 her, 100 sammen. Ja, det er en vanvittig god udsigt her. Ja, for evigt. Bare træs den bygning, der står i vejen. Vil I vide noget sjovt? Ja. Den bygning, vi står overfor her, det er faktisk, den er faktisk med i Die Hard 1. Hvor han bliver sat af i limousinen dernede. What? Hvis I nogen sidder og ser den. Nej, jeg sgu ikke lige nu. Har du ikke set Die Hard? Nej. Og dig har taget med i banden. Ja, yippee-ki-yay, motherfucker. Men ja, det er faktisk rigtigt, det er fra filmen. Men Paul, var der ikke et andet hus, man kunne få en lidt mindre pris på? Eller var det der første, der vi kiggede på? Ja, det her, det er 1,5 million. Det andet, det er 1 million. Jamen, jeg tænker det der storhus. Nej, det der lille nede ved ghettoen omregnet af. Jamen, vil du have det? Du er jo ikke rød. Jeg skal lige vide, hvad det koster. Ja, vi siger 3,5 million. For det der, som hvor man også skal give nøgler til den. Jups, lige nøjagtigt. 3,5. 3,5 million. Så okay. Ja, mere synes jeg i hvert fald ikke, det er mere. Jeg synes mere sådan 2. Fordi at plus... Jamen det kan jeg godt forstå. Men ja. Det kan vi gøre en skid ved. 3,5 million. Ja. Det er ikke mig, der laver priser nu. Men ja, så er der surround sound. Surround sound. Når man ser en film her, så... Ja, så vi kan faktisk også starte en roulette her. Det er sgu da de der Bose-højtalere. Men ja, det er et hus, der er det, eller en lejlighed, der er designet af Poul Krebs. Det har du gjort godt. Det vil tak, jeg sige. Ja, jeg bad slutte med en nummer at stille. Altså, det var rigtig hårdt. Så skulle de stille sofaen sådan lidt der. Hvad er der lige den der bange? Jamen, jeg fik at vide, at det var amerikansk græs. Det smager sgu ikke. En chalage, som køerne får, men Men hvad er det der for noget vand der? Tror jeg snart, vi skal skifte smør på det, men... Jeg har ikke benyttet mig af den i et stykke tid. Jeg kan godt tage den, hvis så... Men... Ja, så det er din. Tag den, hvis du vil. Hvor du købt de designerstol henne? Ved du hvad? De er faktisk nede fra, idémøbler. Seriøst? Ja, de er så. Og der var et få antal af dem, men altså... Der var lidt... Jeg spillede meget... Hvad er det hedder, det der... Kostbar. Der kommer de brikker ned der. Domino. Ja, domino. Nej, det hedder det ikke. Hvad hedder det der spil, der skal få firkanteren til at passe og sådan noget? Puslespil. Tetris. Hedder det Tetris? Det tror jeg faktisk, det gør. Det hedder Tetris. Ja, det er det der. Du. Ja. Lige nok. Men i mindre til sovevælde, det er der, the magic happens. The magic never happens. Jeg har tænkt mig, du kan lige godt skrive det bagud. Hende der... Hende der Silke dernede fra politistationen. Deps! Okay, det skal jeg huske på. Ja, det er min kvinde. Er det hende der fra bussen? Lyder simpelthen så fræk. Meget, meget lækker ung kvinde, der vil have lidt ældre erfarne mænd. Nå, men jeg har slet ikke mødt hende, så... Og hun er mega sød. Mega sprød. Er hun også det? Hun vil have et stykke med Poul Krebs, tænker jeg. Jeg ved det ikke helt, men jeg kunne tænke mig, at hun gerne vil tænke sig det. Det kan hun sikkert også godt. Ja,
Jamen, jo, så tænkte jeg, at hun skal stå her ved siden af at børste tænder. Rundvask. Nej, undskyld. Jeg er aldrig ude i byen. Goddammit. Jamen, man kan i hvert fald sige, at du er allerede forberedt, når der er to håndvaske. Lige nøjagtigt. Altså, jeg tænker også, at vi skal have nogle børn. Børn? Men vi skal selvfølgelig lige møde hinanden officielt. Ja. Du kan da godt adressere mig. Ja, jamen, det er jo godt at være forberedt. Ja, jamen, jeg tænker, ja, herovre, der har jeg slægtskabet. Det er herinde. Der har både kondomer i alle størrelser. Men jeg var nede på tanken, man kan ikke få den mindste størrelse længere. Det er ikke fordi, jeg skal bruge den, altså. Det er ikke det, jeg siger. Men, nej. Men den manglede fandme at få sådan noget. Mads, det må de kunne svare på. Hvad fanden er det, du har her? Ja, det er en afrikansk buttblock. For helvede. Ja, den skal lige røre ved. Gå lige ud og vaske fingret, tror jeg. Ja, det er ikke fordi, jeg har brugt den. Jeg siger igen, jeg har ikke brugt den. Nej, men jeg tror på dig. Ja, det er sådan, at du har klar til, når damerne kommer. Ja. Fandme jer. Fandme jer. Så ikke. Men Mads, hallo, han spurgte lige om noget. De der, de mest kondomer, hvor kan man få dem hen? Ja, det er sgu ikke ned på tanken, det er ved... Hvor plejer du at få dem hen? Hvor plejer jeg at få dem? Ja. Når jeg skal købe dem ind til dig. Så åh, hold nu kæft, mand. Så, ja. Du er noget af en spøfugl. Jeg bruger slet ikke kondomer. Ja. Men jeg bruger den der Magnum Size XL. Så. Jeg skal lige med ned og se min nye Corsair H50 herovre. Jamen, ellers så... Ja, der er jo nede at købe den til enten var det Karim eller Shamir eller Frederik, eller hvad der er. Det her, jeg streamer. Rickstar TV. Og jeg hedder på Twitch. I kan bare gå ind og følge mig, hvis I vil lige. Ja, jeg har allerede på Twitch, selvfølgelig. Jamen, jeg følger dig også. Det er mig, der... Det er mig, der bliver kaldet Sovs. Z-U-W-S-S-S. Okay. To S'er. Nej, tre S'er. Fordi to S'er er taget. Åh, det var da træls. Så ja, her har vi jo så, der hvor man er. Oh, prøv lige at se, nu skal jeg lige tage noget her. Når du spiller sport også, det viser slet ikke. Ja, det er softgun. Men jeg kan da se, der ligger sådan en græskarbold der, sådan... Åh, undskyld. Græskarbold? Ja, den der, dernede, der er en græskarbold. Ja, det er... Nå, det kan man. En baseball. Ja, en baseball. Det. Nej, ikke en baseball, hvad hedder den her? Nej, det der, det er et håndæg. Amerikansk. Nej, det er amerikansk football. Hey, hedder det ikke håndæg? Ej, amerikansk football. Åh. Oh. Hvad var det, du fik? Jeg fik en nul. Mm. Åh, oh, det er sådan en elefant, du. Skål, drenge. Skål. Skål. Åh, fandme ikke noget som en guld, eller hvad? Hey, har du egentlig mødt ham der? Hvad her nu? Ham der fra i går af. Ham der er russeren. Nå, Putin. Nej, ikke Putin. Ja, Vladimir. Ja, Vladimir. Nå, Vladimir. Nå, hvad er det med ham? Jeg får ikke så meget, sladder længere, jo. Det er ikke for tit, vi mødes længere, jo. Nej. Men han er nok en af de faktisk søde russere. Okay. Hvad gør han, som andre russere ikke gør? Kan du svare på det, Mads? Det kan jeg godt lige to sekunder. Altså, hvis jeg skulle beskrive ham med et ord, så ville jeg sige heftig. Okay, jamen, ved du hvad, Mads? Du kan prøve at komme ind, så lader du ham der russeren der. Ej, han er arbejdet nu. Han er virksom. Nej, hvad hedder det nu? Han er... Du gør det ikke særlig godt. Nej, det synes jeg heller ikke. Nej, det er fandme godt. Nej, han er en for sig selv af en russer at være. Han er en ener. Ja, ud af en tiger. Oh. Nej, ud af en... Har nogen af jer, der vil have en cigaret? Når du ryger, så er han... Ja, men det... Ja. Nej, ja. Jo. Ja, det gør I måske ikke. Jo, lige en gang imellem. En gang imellem. Så jeg skal være sådan en. Må jeg spørge om noget? Nu er det længe siden nu. Hvor længe er det siden, at... hvad render jeg rundt og laver? Lad mig spørge sådan først. Nu når vi ikke har noget at lave i det, så laver vi min arbejde... Skovhugger. Det er fordi politiet er hele tiden op med os. Ved... Oho. De der... Ja, jeg røger mange år. Det kan I godt høre. For helvede, de her cigaretter, de har ligget i min lomme i 100 år. Nå for søren. Jeg er færdig med at ryge nu. Så er jeg ikke mere. Åh ja, jamen der. Nej, vi laver sådan ikke så meget. Vi prøver at lave så lidt som muligt. Nå, jamen der. Hårdt arbejdende kontanthjælpsmodtager, det ved jeg i hvert fald ikke, jeg. Det er jeg. Er du det? Ja. Jeg har lige betalt Shack af med 50.000. Nå. Ja. Han lånte 50.000 i går, og jeg sagde, at jeg skulle have dem i dag.
Hvis ikke jeg fik dem i dag, så var det 60.000 næste dag, og så dagen efter det, så er det i hovedet. Okay, shit! Det lyder da godt nok som en barsk kontanthjælps- eller jobcenter, jeg vil. Ja, for jeg... God damn. Skal du lade nogle penge? Nej, nej, selv, nej, jeg skylder nok penge. Vi tager os imod en fod eller to, så kan du køre rullestol. Ja, det ville jeg ønske, jeg kunne finde ud af, men altså hver gang der er nogen, der skubber mig i dem, så skubber de mig i havnen. Jeg ved ikke, hvorfor, hvad det er, så ved det. Men det er altid mig, der skal erstatte de skide kørestol der, så jeg gider ikke mere. Var jeg sådan noget, man skulle snakke med en fra med det der kæmpe hus, der er i mod Sandy af? Hvordan ved du det? Jeg snakkede med ham tidligere i dag. Ja, det har jeg godt nok kommet til at love til en favorabel pris også. Hvad er det for? Prøv lige, vent lidt. I skylder dig nogle penge, gør I ikke det? Til hvem? Ja, til mig. Hvad mener du? Det tror jeg da ikke. Jo, Franklins hus. Der har I fået en nøgle til. Nå ja. Hvem har den? Den nøgle ligger i bagagerummet på Karims bil. Så det er Karim, der skal have regningen. Jeg vil jo nødvendigvis, hvis I vil være så venlig at sige, hvor adressen er, så skal det have mine penge jo. Det vil være fair for alle. Jeg har da også en hund, jeg skal fodre. Han er bare ikke her. Den blev faktisk kørt over her for en måneds tid siden. Ja, du kan jo godt huske, at det skete, ikke? Jo, det kan jeg godt. Var den ikke blevet stjålet? Jo, så den løbet væk, eller et eller andet i hvert fald. Nå, det var nok ked af, at jeg tæskede den hver dag. Altså, det var som om, den gød hver gang, ikke? Og det var fordi, jeg glemte at fodre den, det ved jeg sgu ikke, men altså. Men en sød hund, det var den der. Jo! Motherfucker. Men sagde du 3,5? Det var det, jeg sagde, jo. Altså... Jeg er ikke fra Franklin's der. Vi kan også sige 3. 3 millioner. Første, anden, tredje gang, Mads. Første, anden, jeg har ikke penge lige nu, men jeg skal nok få snakket med. Okay. Ja. Ham. Det er godt. Jasmine. Karim. Ham, Jasmine? Nej. Hvordan går det med ham? Jeg sagde ham. Og så Jasmine. Åh, okay, ja. Fuck, det var god. Kunne I tænke at se et guldtæppe? Fint. Men man kan vel ikke få en hurtig kigger? Jamen, det er sgu da også sådan en maleri, du har, er det ikke? Jo, altså, jeg har implanteret maleriet som guldtæppe. Er det ekskone, det der? Det røde? Nej, det var når hun havde det røde. jeg vil anbefale, at du får ændret noget herinde med design, fordi prøv at se, når du har en dame herinde. Ja. Så når det er, du har fået helt noget rødvin på hende. Ja. Så når det er, I skal ind i seng, så skal I gå her den her lang gang. Der kan hun jo nå at fortryde mange gange. Nej, det gør hun ikke. Gør hun ikke? Hun er ikke så dyr. Jeg håber ikke, Silke, hun er så dyr at drikke billig. Jeg har selvfølgelig en fortid. Hvilket gør, det måske bliver lidt mere problematisk at få hende inviteret ud, men er... Eller hjem, som at sige, men er... Jeg håber i bund og grund, at hvis jeg kommer gående med en god flaske rødvin, Zinfandel-værkemærket, vel og mærket, ikke? Ja, ja. Så tror jeg, at hun er solgt. Ja. Eller en Monton Cadet. Jeg tror, jeg vil sige til hende. Hey! Har jeg spist chili, eller er du bare hot? Jamen, så det falder... Det, ja. Er det sikkert? Er det sikkert? Eller skal jeg komme med noget andet? Det er sgu sikkert. Hvad er smukke? Jeg håber, du har en god forsikring, for du har lavet en bule i mine bukser. Ja. Yeah. Hvad er det? Er det... Vi hørte, det er en god kompliment. Jeg må improvisere. Jeg har skrevet noget ned, vil du høre det? Ja da, lad mig så høre, Paul. Jeg tror helt sikkert, din far, han er rummand. For han har i hvert fald taget mange stjerner med dine øjne. Rosa rød, viola blå. Du er så lækker, at du får mit lem til at stå. du griner en lille smule. Hvad var det? Nej, jeg synes, det er pissegodt, mand. Skal jeg lave det om, eller hvad? Det er pissegodt. Det var sådan, jeg selv ville gøre. Hey, du laver bare den der, vil se min lommelygte, og så satte telefonen frem, og så bagefter satte du den anden frem. Ej, den er ikke så god, Mads. Gå med dig. Ja. Ah, Mads. Den skal lige længere ud end en skagen i hvert fald. Du skal længere ud med en skagen med den der. Det kan godt være, at de virker i Aarhus, men... Vil du se en lommelygte, og så hiver jeg snablen frem? Nej, så... Ja. Og så var lige til at flyve, og så... Bare lige op. Hvordan er man pisser? Man pedo. Der er mange måder at være pædofil på. Nej, jeg pisser. Nå. Hvad er det? Slash her. Jeg skal slash her, bro. Jeg tænker jer. Nu er det guld til os. God damn it. Det giver selvfølgelig en god kondens, når man kommer ind. Jeg kan godt få det varmt. Nej, nu gør jeg det fandme, fuck.
Undskyld, undskyld. Hvad plejer du at sige? Hvad sagde du til din kæreste? Nu har jeg ikke lige nogen kæreste, men Nå, sidst jeg kørte med dig i bil, der sagde du, at du skulle hjem til din kæreste, så du alene. Nej, det var en kæreste, det var en kone. Ja, det var en kone? Nå. Hvad siger kæresten til det? Jamen, det ved konen ikke. Nå, for søren. Ruser røde og violer og blå. Du må gerne smage min store tå. Du er herlig at kigge på, eller noget. Åh, ruser røde, violer og blå. Mine du er så flot, at du får mit lem til at stå. Ja, den var god. Åh. Ja, den tror jeg, jeg vil bruge.